af alle de ulykker, der i tidens løb overgik guderne, og ingen var større end Balders død. Fri havde aftalt med alle væsener i verden, at de ikke ville gøre Balder fortræd, og guderne morede sig med at skyde pilen efter ham, og altid vige pilen til side uden at ramme ham. Ej, du må aldrig nogensinde gøre Balder noget, for han er Guds barn. Har du ikke taget ud af alle urterne? Nej, jeg mener ikke, jeg har taget ud af pyramidsystemet. Pøder! Er du ikke den med til at skyde på Balder? Jo, men jeg har jo... Det skal jo ikke, jeg skal nok hjælpe dig med at sigte, Pøder. Okay, vi gør lige sådan her, vi drejer lige derom. Så dør du. Herre, må jeg ikke tage Balder med hjem? Guderne er i stor sorg. Jo, for alle i verden. Den græd, og der var én, der ikke græd, får ham ikke med hjem. Okay, herfra. Og så kommer jeg. Hvorfor i hele verden skulle jeg græde på en Gud? Jeg vil aldrig nogensinde slippe en tårer. Og især ikke så fægt. Hermod tager tilbage og fortæller den dårlige nyhed. Hermod, der er en, der ikke vil græde. Jeg kan kun gætte på det logiske som en møde.